I den her video vil jeg gennemgå Master Data Service og de properties, der er forbundet med den. Jeg vil også beskrive, hvordan fejlhåndteringen er lavet, og hvordan man kan fejlsøge. Men hvis vi starter med at kigge på DDL-scriptet, så bliver det brugt, når at opdateren har hentet en decentral distribution af projektet. Så starter med at eksekvere hver enkelt linje som et batch statement. Så det vil sige, at et enkelt batch statement, det bliver fra create for eksempel til det næste go. Og så bliver det indsat. Og dernæst, så kører næste create som et selvstændigt batch insert statement. Man skal huske, at det er ikke muligt at have kommentarer i den fil her. Det vil få batch scriptet til at fejle, så det er nok bedst at undgå det. Vi forsøger også at opretholde de samme constraints og indexes osv., som vi har kørende centralt også. Der er så nogle tilfælde, hvor det ikke kan lade sig gøre at overholde dem alle, når man importerer, og derfor så bliver de så enabled og disabled manuelt, men det vil jeg også vise senere. Udover det så har vi nogle configuration properties, og lige nu der kigger jeg på de configuration properties, som bliver sendt med i en distribution. Der er også selvfølgelig nogle ID-specifikke properties, som ligger under Eclipse-folderen der. Men hvis vi gennemgår dem en efter en, så kan vi se, at det der vedrører Master Data Service, det er blandt andet den her property, der hedder batch commit size. Og det betyder, at for hver 100 batch insert statements, bliver der så kaldt en commit for den, så de bliver committed til databasen. Alle data overføres fra den centrale server som SQL inserts. Den næste property her, det fortæller noget om, hvor ofte kører den, hvor ofte henter den de her Master Data Service. I tilfælde af fejl, der fortæller den her property, hvor lang tid skal det gå, inden den forsøger igen. Og igen, i forhold til e-boks tilmeldinger alene, der har vi noget, der hedder fetch size. Og fetch size, den skal nok eksperimenteres en lille smule med, fordi at vi reelt set ikke kender grænsen for, hvor store mængder data kan vi hente ad gangen. Lige nu er den sat meget, meget lav til 200, men den kan sagtens sættes op til måske 5.000 insert statements per overførsel. Så det er det antal, den henter i et web service request. Så man kan godt forestille sig, at hvis man har 5 millioner records eller 5 millioner inserts, som man skal hente fra e-boks tilmeldinger, så er det nok en god idé at få sat det op, for ikke at man skal få alt for mange kald til servicen. Så den her fetch size, den kan justeres sammen med commit size. Det er de to parametre, som vil være afgørende for, hvor hurtigt kører det her job her. Det er så kun en property, som bliver brugt i forbindelse med udviklingen, som der står. Og hvis den er sat til false, så vil den hente alt. Så den skal stå til true. Så er der også mulighed for at kan debug sin batch insert statements. Og i det tilfælde, man har lyst til at debug, så sætter man den her til true, og sin commit size sætter man ned til 1 for at være sikker, fordi ellers får man ikke et helt tydeligt billede af, hvad er det faktisk, den fejlede med. Så det skal man bare lige huske, at for man får et entydigt billede af, hvad er det, der er årsagen til, at batch-jobbet det fejler, det er ved at sætte den her commit size til 1, og så debug lige true. Sætter dem lige tilbage igen. Det er det, der vedrører Master Data Service. DDL-filen, den bliver udpeget i den her property, og det samme er der også den driver, vi kører med, den er udpeget i den her property. Så det er selve de properties, som bliver brugt i forbindelse med Master Data Service.
Vi vil prøve at kigge på, hvordan selve koden ser ud omkring Master Data Service. Og det starter med, at vi har vores main metode, som kalder Activation Thread. I starten af Activation Thread, jamen der laver vi et check schemas. Og check schemas kigger på, om der rent faktisk findes et schema. Og hvis ikke, jamen så ruller vi vores DDL-script på som schema 1, og næste efter ruller vi det også på som schema 2, hvis heller ikke det eksisterer. Det bliver især eksekveret, hvis det er sådan, at tabellerne er blevet droppet i forbindelse med et update. Det bliver også kørt, hvis det er første gang, man kører en decentral installation på. Efter det, jamen, så kalder vi videre til selve tråden, Master Data Thread, som bliver startet. Vi kigger på, hvad er det aktuelle skema, som vi skal i gang med at opdatere. Vi får logget lidt information om det, som den går i gang med at opdatere. Vi sætter en dato for, hvornår sidst var det rent faktisk, at skemaet blev opdateret. Og hvis filen ikke findes, det er typisk en fil, der hedder FP1 og FP2 i produktionsmiljøer, og hvis man kører en integration test, jamen, så hedder de, lad os prøve at se hvad de hedder, så hedder det integration test 1 og 2. Indholdet af filen, jamen, det er ikke andet end et timestamp for, hvornår var det sidst, man synkroniserede e-boks, og det er fordi, vi kun henter opdateringer. Vi henter kun et delta af for eksempel e-boks tilmeldinger. Der er nogle data, hvor vi henter alt. Vi nedlægger alle records, vi har, og så opretter dem på ny igen. Men det gælder i hvert fald ikke e-boks tilmeldinger. Vi bruger en klasse, der hedder Master Data Helper, som hjælper os med at importere i første omgang forsendelsestyper. Dernæst importerer vi første del af e-boks, og så til sidst importerer vi den sidste del af e-boks tilmeldingerne. Og det er især den sidste del af e-boks, hvor vi har last updated med, altså den dato, som vi fik læst fra vores fil, for eksempel integration test 1 eller 2. Og så at vi har fået opdateret det, jamen, så er det, at vi skriver den her nye opdateringsdato til vores tekstfil, og den læser vi jo så igen, når tråden kører igen, og så får man så kun opdateret de ændringer, der ligger i mellem det tidsrum. Når at opdateringen er gennemført af masterdata, jamen så skifter man skema. Man står hele tiden og skifter mellem to skemaer, FP1 og FP2. Så det vil sige, at først får man opdateret FP1, og når tråden så kører igen, får man opdateret FP2. Senere igen kører man en opdatering af FP1, og så kører det videre igen. Så man får aldrig begge skemaer opdateret på samtidigt. De kører uafhængigt af hinanden. Men lad os prøve at kigge lidt nærmere på vores Master Data Helper, som vi initialiserer med det skema, som vi vil i gang med at opdatere. Vi kan se, at vi starter med at importere forsendelsestyper. Og det vil sige, at det er et response, som vi får fra webservicen, webserviceoperationen get forsendelsestyper. Og først, jamen, så for at en forudsætning for, at den her import den kan lade sig gøre, jamen, så er der nogle constraints, som skal disables, og det drejer sig om de to her i det her tilfælde. Vi starter med at disable de constraints, og næste efter så kører vi vores import, og igen jamen, så enabler vi de her constraints igen. Og hvis vi kigger på selve metoden import as batch, jamen, så kan vi se, at vi starter med at lave en validering af skemaet. Validate skema bliver kaldt med en ArrayList med nogle table types, og de table types sammenligner dem så op mod den decentrale SQL server. Og det gør den ved at lave et result set metadata.
Det vil sige, at den sammenligner strukturen for den decentrale database med strukturen for det, den går i gang med at importere. Det er et slags sanity check for, om den her import den vil gå godt, eller den vil slå fejl. Og nogle af de ting, som der bliver sammenlignet på, jamen det er antallet af kolonner, selvfølgelig tabelnavne, kolonnenavne, men også deres typer, for om de matcher. Og det er fordi, at det er lidt vanskeligt at lave en en-til-en konvertering, når man skal forsøge at begrænse data i selve overførslerne. Så insert statements kræver, at der sker en parsning for eksempel af datofelter, af numberfelter osv. Der kan være andre ting også. Så det er simpelthen derfor, at typerne de skal stemme overens med det, som der står i det XML response, som man får fra master data servicen. Hvis der opstår fejl i forbindelse med synkronisering, så skyldes det typisk, at den centrale server ikke ser ud på samme måde som den decentrale. Og det kan noget at gøre med, at vores DDL-script, som vi har herover, ikke er blevet opdateret med enten de rigtige kolonner, eller også de rigtige typer. Og vi vil lige prøve at gennemgå, hvordan master data service ser ud på provider-siden, altså hvordan man får eksporteret, hvordan man får sat den rigtige type, afhængig af hvad det er for en type, den har på SQL-server. Så det vil vi lige prøve at kigge på. Den klasse, vi kigger på her, jamen, det er Master Data Port Type Implementation, klassen af vores web service operation. Og hvis vi kigger på vores operation, der hedder Get Forsendelsestype Tables, jamen, så kan vi se det her, at vi får eksporteret alle vores tabeller. De er listet i den her rækkefølge af den grund, at vi har en del constraints på den decentrale server, som vi ønsker at overholde, og derfor så skal de også importeres i den samme rækkefølge. Hvis vi kigger for eksempel på eksporten af forsendelsestype-tabellen, jamen så laver vi en ganske almindelig select. Vi får en liste af forsendelsestype JVA-entiteter, og dem sender vi videre til vores metode på response converter, nemlig den metode, der hedder build from forsendelsestype liste. Og vi står så her selvfølgelig med vores liste af forsendelsestype entiteter. Og vi siger så, jamen den her tabeltype, som vi nu går i gang med at oprette, jamen, den skal have navnet forsendelsestype. Table type, den kender vi over fra blandt andet validate schema, hvor vi itererer over de her forskellige table types. Og i og med at vi sætter navnet til forsendelsestype, jamen, så fortæller vi også, jamen det vi går i gang med at importere nu, det er til forsendelsestype tabellen, som den hedder på den decentrale server. Udover det, så fortæller vi også, at vi har sådan nogle kolonnetyper. Vi vil gerne fortælle den decentrale server om, hvilke typer kan den forvente at få af det her XML-eksport. Og der kan vi blandt andet se, at vi fortæller den, at den skal importere et felt, der hedder forsendelsestype ID, med den her Java-type lomme. Og det vi så gør næste efter, når vi er færdige med det, det er, at vi lige tilføjer de her common columns, altså typerne for common columns, og det er den entitet, der hedder common entity. Dernæst så går vi i gang med vores liste af forsendelsestyper. Vi går i gang med at tilføje værdierne, for eksempel så kan vi se, at vi tilføjer her forsendelsestype ID'er. Og til sidst, jamen, så tilføjer vi også vores values for vores common entity. Til sidst, jamen, så laver vi så de her værdier om, altså både for vores table type, vi har også for RTS, som er vores rows type, og så igen for vores values, altså de values, som vi har sat, altså de enkelte værdier fra felterne. Det skal den lave om til nogle fornuftige inserts. Og
Og der gør den ikke andet, den går i gang med at bygge en string op af et insert statement. Og det skal nok lige kigge lidt længere tid på, for lige at finde ud af, hvordan det fungerer. Men i store træk så handler det jo om, at den tager højde for, hvilken type det er, at hvilken type den er sat til, for også at den kan konvertere det til noget fornuftigt SQL.